skrev stykket. Alfred Os søn. Okay. Så det er vi meget ved herovre at få lov til at spille. Og det er et fantastisk godt stykke. Det er så godt, at vi selv, når vi har øvet, at vi har set og grint os selv ihjel næsten. Vi har nok glæder til, så I skal bare læne jer godt tilbage, og så skal aktørerne nok give den gas deroppe. Så hjertelig velkommen. Det var lige en PS. Senere, hvor vi skal lave lidt op, så der bliver tæppet trukken for, men det er kun et par sekunder. Så det har ikke noget at gøre med, at der er pause. Så I skal ikke rejse op. I får pause, når min kone hun rejser sig fra den stol der. God fornøjelse! Men det var bare for det. Hvor det ellers en dag, at du går i jorden. Ja.
hotel, det var det. Så er du sten. Og håndklæderne, de var så store. Og så du. Ja, jeg kunne slet ikke på den, dengang jeg skulle hjem. Var det dig, der var sammen med Sten? Nej, det var det i hvert fald ikke. Ved du hvad, den bruger jeg selv. Det kan godt spare dig. Det var det i hvert fald ikke. Hvad lavede du så i Esbjerg? Ja, ser du, jeg har i mange år gerne vil tage en efteruddannelse. Ja, jeg har så. Efteruddannelse? Hvad i himlens navn skal du uddanne dig til? Ja, til seksolog. Nej, der tabte jeg godt nok en maske. Vil du være seksolog? Jeg har lige fortalt det til jer før nu, for det så går snakken jo rundt i byen. Ja. Ja, den skulle jeg da godt nok ikke lige komme. Så det gjorde du alligevel ikke. Nej. Hvad mener du egentlig med det, Birk? Ja, så rolig nu. Altså, jeg er da sikker på, jeg er da sikker på, at du kan blive en rigtig god seksolog. Det er jo dem med, der går efter hyldsjæle. Jamen, var det sådan en slags ferieophold, du var på? Altså, en god seksolog holder aldrig ferie. Men du har ikke nogen mand. Nej, ikke sådan nogen bestemt. Altså, jeg skal jo være fleksibel i mit erhverv. Helt sikkert, det var vel ikke? Nej, det var det ikke. Og jeg har tavshedspligt. Jeg er ligesom lærerne. Der er visse etiske regler, vi skal overholde. Du må vel godt sige, hvem det ikke var. Nej, det må jeg da, for så kan du jo bare bruge udelukkelsesmetoden. Ej, hør nu. Der er over 100.000 mennesker i Esbjerg, og så var det alligevel Sten, du var sammen med. Nej, det var det. Sikke en beskyldning at få her på en dejlig lørdag aften. Og så fra sin bedste veninde. Ah, bedste veninde. Jamen, må vi så ikke høre, hvem det så var det? Ja, hvor i himlens navn skulle jeg da vide fra? Nej, Joel, jeg mener, hvem har du været sammen med? Ja, ikke nogen bestemt. Ligesom luderne. Nej, det var dog den groveste. Ligesom luren. Jeg tager pænt for det. Jeg tager til lære for mine ydelser. Det er noget helt andet. Og det mener du dog trods alt. Jeg kunne aldrig drømme om at lade mig prostituere. Ja, det er med mindre, jeg fik rigtig mange penge for det. Men du holder snillerne på Sten. Ja, selvfølgelig. Men hvorfor har du så travlt med stilen? Du vil jo have ham alligevel. Nej, det kan du fandme tro, jeg ikke ved. Det er store fjols. Nej, men Lotte, så må vi jo se, om vi ikke kan finde en anden til dig. Det tror jeg altså godt nok blev svært. Ej, hør nu. Tror jeg er kommet her for at blive chikaneret? Jeg kan da gå min vej, så. Okay. Jeg tror da, hvis det er de der graviditetshormoner, der er på spil. Så I den trøje, hun havde på? Ja, hvad mener I? At komme anstigende højgravid her i den farve? Nej, og så beskyld jorden. Ja, med stilen. Jeg ved hvad, hun var da godt nok helt fremme. Tror I, vi kan hjælpe hende? Ja, selvfølgelig kan vi det. Nej, hjælp Lotte. Det tror jeg godt nok, vi kan opgive. Jeg er da bare ganske almindelig sygeplejerske. Jeg er da ikke psykiater. Det er du godt nok ikke, men ved du hvad? Altså, nu er det jo også sådan, det er jo kun i morgen, vi skal finde til hende. En psykiske ubalance, det kan vi sgu ikke gøre noget ved. Nej, det løb, det er da for længst kørt. Men en mand, det må vi sgu da kunne finde til hende. Tror I virkelig? Altså, hvis de kan lande en mand på månen,
så må vi tre skulle også kunne lande en mand på lotten. Altså selvfølgelig, det tror jeg godt, vi kan. Psykisk øvstabil. Og med en plus i den farve. Og med 3 børn. Ja, og så er der også købt et fjerde galopperende på vej. Nej, det kan vi også godt skyde en pil af. Birgit, du er altid så negativ. Der er der mange mænd, der gerne vil have børn. Ja, men jeg er nok også sikker på, at de vil gerne have en anden i dem selv. Altså, har jeg lært andet i mit erhverv, så har jeg i hvert fald lært, at man kan faktisk få mænd til hvad som helst. Men er det så ikke lige at stramme den lige lovlig blød? Nej, det er det. Altså, nu er det mænds motivation. Jeg ved hvad, det er faktisk ligesom at træne hundevand. Motivationen skal være der, og belønningerne, de skal falde prompte. Så kan vi sgu få mænd til hvad som helst. Det er jo netop det, der er problemet. Hvordan bliver piger motiveret mig? Ja. Altså, de er jo overalt, Birgit. Altså, nu er det jo bare sådan, at mænds motivation, den er omvendt proportional med kvinders mængde af tøj. Og det betyder? Ja, det betyder ganske enkelt, at jo mere tøj du har på, og jo mere villig du er til at smile sidst 30, ja, jo nemmere kan du styre i morgen. Ja, det lyder faktisk meget rigtigt. Jamen, det er rigtigt, Birgit. Det er rigtigt. Problemet er bare mere... Ja, nu skal jeg da lige sige. Problemet er mere, hvordan vi får lyst til at tage guldrum. Hvad er det, du siger? Ja, jeg siger, hvordan får vi lyst til at tage guldrum. Ej, nu stopper jeg dig lige der. Altså, var det ikke meningen, vi skulle finde hende en mand? Ja. Eller er der noget, jeg har fuldstændig misforstået her? Ved du hvad? Du er godt nok for dør med dig. Der er noget, du har misforstået. Men nu er det sådan, at Lotte, hun er til fisk, i stedet for til guldrum. Ja, hvis ikke vi kan få hende ommøbleret lidt sådan, så ja. Hun er jo typen, der sætter sig fuldstændig på en mund. Ja. Inden hun sætter sig på ham. Ja, og det er det, der er et problem. Så den lille detalje der, den skal hun have lavet om. Sådan, ja, for ellers så regner alle med deres rene væk fra hende. Ja, men under alle omstændigheder bliver vi vel nødt til at prøve. Og det er altså for Stens skyld. Jeg slipper aldrig af med det skør fruen til mig, ja, før vi har hjulpet til. Jeg sidder faktisk lige her for en idé. Anders, han har besøg af Knud, og jeg tror, de er lige ude i værkstedet. Hvad med sådan en som Knud? Kunne han ikke være en for Lotte? Jo, nu du siger, her træder jeg til en fast hånd. Her er skudt for klog. Ja, for det har jeg rundt alt af. Så jo, det tror jeg var en god mulighed. Ved I hvad? Jeg prøver sgu lige at kalde på dem, og ja, så må vi jo se. I kan jo bare lige vente ude i haven eller noget imens. Ja, Du siger til din ja, I ser til din kirurgi. Anders, Ved du hvad? Jeg tænker, at vi kan tro, at du siger, at vi tager nogle af dem. Nej, det tror jeg ikke. Det kunne da være rart, at du til hjem stå. Ja, det var tasken med det. Nej, det ved jeg da forresten ikke. Der er ikke nogen, der piller med min savrulle. Drik dog noget ud. Tak som byer. Hvad fanden er du egentlig ude på? Vil du have målvinde eller sådan noget? Jeg kan da vel byde på noget uden at have skumle bagtanker. Ja, det kan du godt, det er rigtigt. Men det er godt nok ikke ret tit, jeg har oplevet, at du har gjort det. Så, hvordan går det så med dig, Knud, efter din mor hun er død? Jo, altså,
Jeg savner jo godt nok min mor, det gør jeg. Ja, det må heller ikke være så nemt. For en mand at stå alene med det hele. Nej, det har du virkelig ret i. Det er det nu. Nej, du savner vel lidt selskab og lidt liv på gården? Det vil jeg simpelthen ikke. Der kan da godt være lidt stille imellem. Ja, du skulle se dig om efter en kålskulle. En, der lige kunne hjælpe dig lidt. En kål? Ej, der er vel sugler i mosen. Ja, så knapper du lige harskåret derovre. Altså, det er vist ikke nogen, det vil have, mand. Jo, der er der masser. Masser? Ja, eller jeg kender da i hvert fald en. Nej, der er sugler i mosen. Er det virkelig? Ja, sidst Lotte hun var her, der sad hun lige der i sofaen og roste dig rigtig meget. Lotte? Ja, hvorfor prøver du ikke lige at lægge lidt an på hende? Og hun er jo også ledig på markedet, nu efter Sten han er rejst. Sig mig lige en gang. Kan du forestille dig, at jeg allerede var forlovet? Jamen, er du det? Nej. Men det er under mere princip. Altså, det er en rigtig mor og en forkert mor. Og Lotte, jeg tror sgu lige, Ej, det gør jeg altså heller. Hun er vist for viderekommende helt er. Men avlsdygtig, det er hun ikke. Sig mig lige over, det er 3-4 børn. Hold nu kæft, Anders! Der er ingen her, der har ringet dig op. Nå, kom bare ind. Nå, der har vi noget. Jamen, så må jeg hellere. Sæt du der bare ned lidt, Knud. Nej, jeg må vel så hellere sige, Sit. Ja. Nå, der har vi jo Lotte. Ja, det var ret tilfældigt, hva'? Jeg sad lige og talte så pænt om dig. Jo, ja, det. Nå, hvordan går det så med dig? Med mig? Ja, din mor er her, hvad det? Nej, altså, hun dør i Irak-krig. Var din mor i Irak? Nej, hun var oppe i Værktasehøjen. Jamen, hun dør, som siger det alderdom. Nej, hun blev sgu da kørt ned af bussen. Jamen, hvis hun ikke havde været så gammel, så går han nu og flygt. Knud, han er enebarn, så han havde et meget tæt forhold til sin mor. Ja, jeg savner godt nok min mor, det gør jeg altså. Ja, så han har det ikke altid så nemt. Jo, altså, eller har han så godt, skal man møgge det? Nej, det gør det ikke. Og det gør det. Nej, det gør det helt bestemt ikke. Gør det ikke? Nej, hold dog op. Du sad da lige der og sagde, at du savnede lidt selskab og lidt liv på gården. Jo, ja, det. Og lige i det samme kom Lotte. Det må være skæbnen. Skæbnen? Det var da godt nok skrækkeligt, så må jeg hellere sige at komme hjem. Ja, kører det lige meget ud sig selv. Du har da ikke nogen køreknude. Jamen, jeg har i hvert fald hæv. Det gav mor lave. Jeg havde en 15 køer. Og så solgte vi dem, da hun sang på sidste vers. Der var sang på sidste vers. Ja, altså, savn, det er måske som øsave. Men altså, hvis du passer på, så kan du hurtigt få en hel besætning igen. Jo. Hold nu kæft, en stakitpisser. Prøv nu hellere at vise din interesse for sagen, Lotte. Det kan man sgu ikke byde nogen. Så hellere vi sat på gaden. Ja, med 4 børn. Skidesmart. Tror du ikke lige, du skal tænke en ekstra gang over det? Jeg skal sgu ikke tænke særlig længe. Det var jo skræmmende så lidt, han lignede Arnold Schwarzenegger. Ja, ikke? Jo, det var jeg, der sagde det. Knud, han er helt sikkert en, du ikke får problemer med at styre. Jeg har edderhylde med aldrig haft problemer med at styre mine mænd. Nej, men nu er Knud jo også ualmindeligt velhavet. Mondog. Tror du, at han blev valgt ind i bankbestyrelsen på grund af sin intelligens? Manden, han er da spejlblank. Ja, det tror jeg gerne. Men nogen borgmesterkandidat, det er han sgu ikke lige frem. Han er mildest talt noget løs i kødet. Løs i kødet og løs i kødet, Lotte. Nu er det sgu da heller ikke kødet, du bliver syg af. Det er sgu da sovsen. Det troede jeg også, du havde op. Jo tak. Nej, forbi en forretning med herreundertøj. Jeg er gravid i 3. måned. Ja, der kan du vist være helt rolig med Knud. Hvorfor det? Går han ikke med undertøj? Det bliver da altså ikke bedre af. Knud, han aner intet om forplantning. Han har vist aldrig været sammen med en dame før. Aldrig, som i aldrig nogensinde. Nej, der er jeg sikker på, at Knud han er fuldstændig ufarlig. Han har vist kun blæk i patronen. Hvorfor tror du det? Jo, det skal jeg da sige dig.
Jeg har hørt, at hans far var steril, og den slags skulle vist være arveligt. Nej, under alle omstændigheder, så er Knud i hvert fald ikke en, der fløjter med alle bysten. Nej, det er den vel ikke. Nej, er du tosset? Han er så indadvendt, at sidst han skulle have taget et nyt pasfoto, der blev de nødt til at tage det på en røntgenklinik. Ja, og distræt, det er han også. I går der gik han i bad med at sætte tøj på, men det skete der ikke noget ved. Han glemte nemlig lige at tænde for bruseren. Nå, 35. Det er jo egentlig ikke så galt. Jeg har faktisk troet, han var noget ældre. Ja, men han gik også 2 år i hver klasse. Det tror jeg så gerne. Hans hjerne minder meget om det danske fængselssystem, der er alt for let celler. Men tænk nu, Lotte. Knud, han er helt sikkert en, du kan få til at gøre hvad som helst, når som helst. Og så kan du jo gøre lige, hvad det passer dig, lige når du vil. Du siger selvfølgelig noget. Han er nem at styre. Ja. Han har røven fyldt med penge. Ja. Han har en stor gård, hvor der er plads til alle børnene. Ja. Jeg ved ikke, hvad mere du kan ønske dig. Nej vel? Jamen, I ved jo godt, jeg er så hemmelighedsfuld. Ja, vi får da aldrig ud af det. Sig mig, hvordan gik det? Jo, hun flytter ind hos Knud i morgen. Er du sikker? Sten, sikker. Det blev Stens sikkert glad ved at høre. Hvor vil du det, fruer? Jo, ser du, dengang jeg var 7 år, blev jeg en søndag om morgenen kørt ned af en 3-hjulscykel på vej til Bauer et rundstykke. Ja, og så har Sten fortalt resten. Ja, jeg vidste det. Jeg vidste, der var noget imellem jer. Og hvad så? Hun kan jo have ham alligevel. Nej, men det ved du. Ja, det ved jeg. Ja, men hvad tror du så, han siger til din nye profession? Ja, hvad jeg tror? Jeg tror faktisk, jeg har det helt fint med det. Og foreløbig er jeg jo kun på hobbyplan. Altså, jeg ved helt bestemt, hans konsultation, den må have i hvert fald glad i. Ja, men hvad tror du så, han siger til, at du giver om med en overbevisning? Altså, ved du hvad, Birgit? Så laver der ikke noget af det endnu. Ja, så skal du da i hvert fald forberede dig på noget af en overraskelse, når jeg finder ud af det. Hvorfor tror du dog det? Der er jo ingen følelser overhovedet med i det spil der. Det er mange folk, der skal være med. Ej, det ved jeg nu rigtigt. De fleste synes jo, det er det bedste, hvis man elsker hinanden i den stund. Det er rigtigt. Ja, men det er sgu da et kvandfolk, der gjorde. Sig mig lige en gang. Er det dig eller mig, der er seksolog? Ja, det er Anne. Nej, mit navn er ikke. Jo, jeg har telefonnummeret 17 45 52 23. Nå, men så må jeg vel være. Hvem var det? Det var et rigtigt, der havde fået forkert nummer. Og hvad vil jeg have så? Ej, det må du da virkelig ikke spørge mig om. Han snakkede sådan lidt gebrokken dansk. Ved hvad? Så har jeg garanteret brugt Knud. Knud? Hvorfor i alverden skulle det være ham? Jeg har jo vel prøvet på at række hjælp. Nej. Nå, der var der garanteret ikke hængt ham nå. Nej, Birke. Han hed Aklet eller Allah, eller ja, det var sådan noget i den stil. Ahmed måske? Ja, nu du siger det. Hvad sagde du? Jeg sagde Ahmed. Ja, det var ham. God. Så er jeg altså meget bange for, at det er en af mine klienter. Hvad? Og hvorfor i himlens navn skulle han have mit telefonnummer? Ja, det siger jeg da. Han var så klam og klister. Så allerede efter i en time samtaleterapi. Ja, der tror jeg allermest, vi var renforlovet. Ej, bare på grund af en samtale. Ja, altså, så blev jeg jo også nødt til at
demonstrere sådan lidt, du ved. Ja, bare for at være sikker på, at han nu har fat budskab. Demonstrere? Ej, nu. Ja, og tænk sig, at efter en time mere, ja, så skulle vi både give sig det hele. Altså, undskyld, Anne. Dit telefonnummer, det var det eneste, der lige faldt mig ind. Skal du have. Kom ind. Der du er, kun. Ahmed har let længe efter dig. Ja, din kone. Jeg vil give med dig. Det er ikke endnu, men jeg har snakket med Imam. Jeg må godt få kone i Danmark også. Jamen, hvis du har en kone i forvejen, så vil jeg slet give med dig. Jeg har en kone, og hun bor i Iran. Og ved du hvad? Iran meget langt væk, og han kunne. Jamen, jeg ved ikke. Jeg vil ikke give med dig, så fat det dog. Jeg kan godt forstå dit problem. Det du ikke spekulerer på. Ahmed må gerne få kone i Danmark også. Også? Ja, Jeg vil være kone nummer 2. jamen så du bliver kone nummer 1, når Ahmed er i Danmark. Ahmed må tage hjem til Iran. Jamen, Ahmed kan blive skilt fra kone i Iran. Jamen, jeg vil stadig ikke gives med dig. Jeg vil ikke være kone nummer 2. Så fat det dog. Selvfølgelig vil du det. Ahmed skal nok tage sig af det hele. Kom. Hvorhen dog? Ahmed vil præsentere dig for Ahmeds anden familie. Ja, jeg vil ikke præsenteres for din familie. Jeg vil ikke giftes med dig. Og jeg vil ikke være kone nummer 2. Nej. Du laver grin med Ahmed. Nej, jeg ikke lave grin med Ahmed. Nej. Ikke så godt for Ahmed. Nej. For Ahmed skal være gift med dansk kone. Ellers må Ahmed ikke være i Danmark. Nej. Og det vil jeg ikke finde mig i. Du skal gifte dig med mig og få mange børn. Jeg vil gives med dig og få mange børn. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke få børn. Kan du ikke få børn? Nej, jeg kan ikke få børn. Men jeg kan finde en kone til dig med mandbørn. Det skal være en dansk kvinde. Ja, selvfølgelig. Hej, en veninde, der hedder Lotte. Det kan måske være lige noget for dig. Ahmed elsker stor familie. Ja, hun har 3-4 børn. Lotte! Ja, kan I da se det? Vi står 2 fluer med et smæk. Knud! I må hjælpe mig! Kun hun er ramt med det sindssygt. Og hvad med at prøve at vise, at man har lidt ryggrad? Ja, hvor mye ryggrad tror man kan have. Ja, du kan da prøve at spørge Lotte, hvad hun mener. Lotte? Jamen, jeg er lidt interesseret i his. Jeg skal have et forspring. Ej, for helvede. Sig, jeg er rejst til Afrika. Lotte, hvor er din manér dog blevet af? Kan du ikke se, at vi har fået fint besøg fra Iran? Stakkern. Han ved slet ikke, hvad han går glip af. Det tror jeg jo nok, han ved. Hvad siger du? Ja, jeg siger, hej Lotte, sæt dig dog ned. Og hils på Ahmed nu, når du alligevel ikke kommet. Ja, det slippede mig stærkt. Ej, nu skal du ikke føde her i køkkenet. Eller stuen for den sags skyld. Det er vist bare falsk alarm. Det er ikke lignende falsk alarm. Ahmed Maserati, hvad kan jeg gøre for dig? Jeg har vist mere brug for en læge. Ahmed er læge fra Iran. Hvad kan jeg hjælpe med? Og det der, det ligner ikke min ubehag. Min ubehag, men jeg kan sgu godt høre, at du aldrig har været før. Næh, Ahmed har engang spist 3 store portioner brunkål på én gang.
og det rumsterede i Ahmeds marke i 2 dage. Det var ikke godt for Ahmeds marke, men det var godt for Ahmeds hukommelse. Ved du hvorfor? Ahmed har glemt det. Hent fugtig klud og kør bil frem. Nej, ikke nu. Jo, Ahmed skal nok hjælpe smukke piger og tage med på hospital. Bare rolig, Løde. Jeg skal nok tage med. Det skal nok gå det hele her. Det var da for hendes skyld. Det tror jeg, at hun får gevaldigt
gevaldigt svært ved at forklare hende. Altså, hun spiller mig ikke to blive stort. Så kan du få hver til sit. Jamen, du kan egentlig lige prøve at se, om du forklarer det til mig. Fordi jeg er faktisk lidt spændt på, hvor du ligesom vil dreje den, så det bliver til hendes fordel. Ja, altså, det lyder måske lidt utroværdigt, men det er faktisk ikke engang løgn. Det kunne sgu da umuligt være det bedste, du kan lide på. Du kan jo lige frem nogen hos Andersen, er du vel? Jamen, jeg har da tænkt mig lidt over for. Du kan selvfølgelig og bare fortælle hende her søgningen, og så tage testen som en morgen bagud. Jo, men altså, det er jo bare fordi, i soveværelset, det er jo der altid. Nå. Det er sådan, den ligger. Ved du hvad, det skal du altså tage som tomt. Det sker for alle en gang imellem. Hvad mere du? Ja, mere end alle har skulle have potens en gang imellem. Ja, altså, det er et problem, før vi officielt har givet op. Jeg forstår det. Nej, selvfølgelig gør du det, Stine. Ja, det gør jeg da faktisk heller, når det kommer til stykket. Men tro mig, det er virkelig trist første gang, at man kan en gang. Men det er endnu mere deprimerende. En gang, at man kan første gang. Jo, altså, det er jo ikke så mødt det. Snart tværtimod. Det er så sjældent, der er. Er det noget? Ja, altså, hvordan skal jeg nok sige det? Når jeg nu skal slå græsplænen, så har sprinkler til en dag til at tage. Ja, jeg er færdig med at slå det. Og den tror jeg altså lige fra. Ja, altså, jeg er vel nødt til at sige det før eller siden. Og før, det er jo ligesom min specialitet, hvis I forstår. Ej, det gør jeg med kunne hende lidt. Bliver du knud? Nej, jeg er måske en også hurtig pavtrækker. Jeppe Jøger, forstår hvad du mener. Jeg er jo faktisk, når Lotte selv skal sige det, møde for hurtigt. Hvor møde? Jeg er altså, når sådan langsomt kommer hen og kigger på mig sensuelt, begynder at pille min short, så... Ja. Så jeg opsøgte en såkaldt ekspert i Esbjerg. Ja, det viste sig så at være en af Lørens bedste lærer. Jeg kan lige på det. Det er jeg sgu da lige før. Strengt taget, så kunne det have været med hende og hende. Det er jo lige lidt den anden. Ja, hun var jo lige startet op og tog rutineret. Jeg tror, hun havde jo nødt til at have en og øve sig en bit på. Ja, det her er næsten morens søn. Jeg kan godt se, at du er helt undskyld. Ja, det er sandt. Ja, så havde jeg opbetalt for at øve. Og Lotte har jo det. Hvad har hun? Hun har pillet min sort i snart et halvt år. Det var anderledes. Ja, hvis de holdt verdensmesterskaber i sølvband, ville jeg være stor favoritør med kærlighedsfinale. Hvad er du vildt, du nærmest definitionen på et hjælpløst offer? Ja, det er sandt. Ja, det betyder jo ikke noget som helst. Jeg tænkte jo kun på Lotte. Ja, I ved godt, i soveværelset, i entraen, i jacuzzien. Jeg blev ikke gav. Ej, det der tror jeg altså lige, du skal nævne for Lotte. Jeg er nødt til at fortælle historien. Ja, men et godt og velfungerende ægteskab, det bygger altså nødvendigvis på den hele og øvsmængde sandhed. At de her specifikke informationer, og den behøver du måske lige at tage med i samtalen. Hvad mere du? Ja, jeg mere end hvordan, hvor mange gav, og hvor lang tid, og ja, altså noget. Disse informationer, de er altså lige fremme for processen. Jamen, jeg er så fuld af løgn. Det er sgu da lyve, det er da bare snak om emnet. Ja, det er I politikere, der er ellers eksperter i. Jamen, hvad nu, hvis hun spørger? Så er det at lyve. Det er bare udlade nogle små, ubetydelige detaljer. Altså for eksempel, når hun spørger dig, om hendes røv blev for stor, så siger du heller, at det er det. En gang imellem, så må man altså lige lyve en bit for at overleve i den verden. Hvad skal du gøre? Ja, du skal bare tage den med ro. Du skulle da ikke blive ved med at være sur på det resten af livet. Sikkert ikke. Men det er jo altid rart at have en målsætning at arbejde. Altså, jeg oplever jo ikke så møde. Men altså, jeg kunne godt tænke mig lige noget mere om det. Og hvad for noget, kan du spørge? Om hvad
det der med hvordan, hvor man gør, og hvor hurtigt og sådan noget. Hold da op. Ja, jeg kommer lige fra Søhus. Det blev en velskært dreng til Lykstien. Jo tak, det gik altså det skulle. Han er jo næsten lige så hurtig som dig. Ja, Ahmed var med, og han kunne heldigvis må ham på bagsædet af bilen. Ahmed. Ja, ser du. Det blev en helt lille Kevin Magnussen, gør det. Altså, undfanget og født på bagsædet af bilen. Ja, det har der i hvert fald ikke. Vi har der jo. Vi er i bilen i hvert fald. Jamen, det må du da så undskyld, så er det nok noget, jeg har taget forkert. Men det gik bare så hurtigt, det her hjem. Det bliver det også, kunne jeg forstå. Og Ahmed. Hvem fanden er Ahmed? Nå ja, du kender jo heller Ahmed. Ahmed er fra Teheran. Og hvor fanden ligger Teheran så lige? Men ved du hvad, det skal du altså spørge mig om. Anne, hun står altså på køkkenet herhjemme. Teheran, det ligger i Iran. Og Ahmed er læge og Lots nye møg. Ny møg? Hør, hvad er det, du siger? I vil anden jo stille nu. Nej, men det er jo kun en formalitet. Ikke I hurtigt blive. Jeg vil skilles. Vil du skilles? Nej. Jamen, du lover dig ellers. Ja, nu skal du da være med at tage alting så bogstaveligt. Bogstaveligt. Ja, det med os to. Det var jo bare sådan en slags forretningsaftale. Forretningsaftale. Du fik da pænt for det. Et salær, Sten. Et salær. Og du sagde selv, du elsker mig. Ja, det gjorde jeg da. Ja, du havde noget tøj på. Ja, jeg fik ikke lige ild til jammen. Jeg kom til islam. Nej, men vi må møde undskyld, hvis jeg blander mig. Bland dig ind. Hold dig ind lidt tilbage. Hvor møde ligger sådan lidt salær på, hvis jeg tager. 800 kroner i timen normalt. Nå, ja, det var jo ikke så galt. Det er da faktisk billigere end for inseminering ko. Altså, er det jo ret afberettigt. Skidt pyt. Skal det være fest, så lad det være fest. Det er jo lidt sådan, at jeg kan bestille en konsultation som lige inden så længe. Sig mig, hvad er dit problem? Ja, Hvad fejler det? jamen, hvis bare det er vanskeligt alder. Og problemet sådan helt konkret? Jamen, jeg oplever aldrig noget. Jamen, ved du hvad, nu er der altså ingen forlystelsespark i det. Nej, men. Det er bare fordi, jeg har aldrig, hvis jeg sådan skal være helt ærlig, så jeg har ikke med en P i hvert fald. Det er jo noget helt andet. Så har du jo et problem, og så har vi jo noget konkret at arbejde med. Ja, jo mere jeg kigger på dig, jo mere konkret bliver det. Altså, jeg tænker bare på, noget af det vel ikke sådan at få ligesom sidst. Ligesom sidst, Knud. Ja, jeg bestilte engang sådan et abonnement på weekendsex. Ja. Og? Ja, og så fik jeg da bare tiltænkt sådan et blad. Men du tænkte dig, det var ligesom sådan en Rocky-film med Sylvester Stallone. Jeg må se at sidde og bokse med det her. Sådan er det godt nok ikke, Knud. Jeg vil være med over hele seancen. Jamen, det er jo ikke så tørse. Hvordan kan det så blive? Hvornår kan det blive, hvis det skulle være? Altså, jeg har et fast åbningstider. Jamen, så er jeg så op i
de her bliver yngre. Altså, det er ikke. Prøv at tænke, hvis Anne hun kommer sur, jeg er i færd med. Nej, det er med jeg bor lige rundt om jorden. Nå, jamen, der er jo åbenbart ingen, der holder på mig mere her, Knud. Nej! Kommer jeg, Knud? Ja, det Den kommer ikke, Knud. Ja, jeg er under døren. Godt nok nemt om det. Ja, jeg har gode problemer, når de får mig. Mine partikammerater i familiepartiet har jo valgt mig som spidskandidat til borgmesterposten. Hvis Lotte stikker af, og jeg begynder at date en ældre seksolog, ja, de vil jo lige med mig, der lærer en vis stik med 4 børn. Hvad tror du, de kvindelige vælger, de vil sige? Så er borgmesterposten stærk og blot. Ja, jeg bliver vel smidt ud af partiet. Bare rolig. Det vil Lotte jo også godt. Ja, det gør hun helt sikkert. Det vil da være den perfekte hævn. Ej, slap nok lige lidt. Tror du, at det kvindemenneske, hun vil sige frivillig nej tak til chancen for at blive borgmesterfrue? Men jeg hellere miste et bier. Ja, det er bare sikkert, at det er dig, der blev valgt. Hvad så med de kvindelige vælger? Ja, det skal jeg sgu da til at overvise en gav til vi går i. Ja, gør ligesom du plejer at snakke med dem, og sige noget, jeg vil høre, men prøv samtidig at tænke som en kvinde. Han skulle da kunne det. Ja, tænk som i morgen. Og så fjerner alt sund fornuft. Jeg tror altså ikke, det er så svært, som det måske ser ud til. Bare følg din intuition. Hvis jeg har haft intuition, tror du så, at jeg har havnet en kone? Hvis der står til. Ved du hvad, så sig til dem, at du har givet dem plads til at realisere sig selv som kvinde. Og vi i lang tid har taget alting for givet. Og nu skal vi lære at vise respekt og være taknemmelige over for alt det, de gør i hverdagen. Og vi har det som blom i dag, og jeg skal komme med dig. Jo. Men der skal du altså prøve at spille maskulin. Og forsøge at give dem det indtryk, at du har noget som helst at skulle have taget derhjemme. Fordi så tror de sgu da op, bare du løber om herovre. Ja, altså. Ja, jeg kunne jo give det et forsøg. Ja, det er du den nødt til. Du har sgu da valgplakater hængende på hele øen og Skønø med. Ja, det har jeg jo. Ja, men hold det nu abstrakt. Hold det abstrakt. Hold det til hensigtserklæringer. Hvis du lover dem noget, så bliver du holdt op på det. Tror du, jeg starter som politiker i går? Jeg skal da lige love for, at de kørte for dig på vælgermødet, Sten. Ja, det gik med skøvlund. Ja, nogenlunde. Det lød nærmest til, at alle byens damer havde besluttet sig for at stemme på dig. Personligt. Ja, men det vil vi jo se om nogle timer. Det blev spændende. Ja, måske en vidt for spændende. Hvad mener du? Ja, jeg mener, borgmester i en kommune, hvor du er den eneste møg i kommunalbestyrelsen. Og med kvindelig kommunaldirektør. Hej, det er altså godt det der mig, det kan jeg godt. Det var da dig selv, der foreslog. Jeg foreslår altså, at du skulle tage kvindeligt kønshormon. Det er jo biologernes spor, det er mini, der var det. Synes du virkelig? Om jeg gør. Ja, jeg sagde jo, at du skulle holde dig til hensigtserklæringer, og det er jo du i hvert fald. Hvad her det, da du lovede hende, der den brev lidt fra brusen, at du kunne få gratis kostvej der. Ja, der gik vi nok helt skridt for lavt. Og hvad var det dog ellers, at du sagde? 3 års kommunalt betalt barsel i Lavnløj Kommune. Nej, det bliver hvad? Det lyder altså ikke lyt. Jo, det er jo mere tiltænkt som en hensigtserklæring. Jo, vi bare på, når budgettet det er... Ej, hold nu op med det politikerstand.
Altså, den gratis frisørordning, den kunne det vel blive råd til. Ja, og der er vi jo så lige nogen, der synes, at den der barselsordning, den skulle have første prioritet. Ja, men hvad så med Bjørne ikke skal have flere børn? Skal vi så bare sidde her med Horten, jeg er Nanny? Og bare lade jeg få alle fortjene. Ej, rolig. Nu skal vi jo diskutere politik i Avnebæl. Altså, kan du bare lidt se, hvad jeg mener? Jo. Må Ahmed komme ind i stuen? Ja, selvfølgelig. Velkommen til, kom bare ind. Er det en lille ny guldklub? Ja. Men han er ikke helt færdig endnu. Nej, hvis Ahmed skal være far, så han skal have et lille slidt fod. Ja, hvad er det, I kalder det i Danmark? En omskoring. Jo, men alle muslimske drenge... Min søn er den ondt med part med muslim. Han har fået rød i ørerne, og blev anden. Det står der. Jeg er fandt tort med den øve mand. Rolig, Sten. Høvsen er lige på den kvindelige side. Nej, nok. Men er du opført dig, Sten? Kan vi så få kammertonen? Hold din kæft, Lotte. Hvad siger du? Jeg siger, du skal holde din kæft. Der er sgu en, der skal skære din søn. Din søn, det er vel også min søn. Det giver dig det ondt med rak med lov til at mismøge ham. Men... Hold din kæft og sæt dig ned. Hvordan er det? Jeg er der også brød for mere. Ja, jeg har fundet smukke kvinde. Ahmed, altså, må i dag er der blevet skrubhamrende Du tåge. kommer under min kilde. Jeg tror, at hans indre må være helt i oprør. Nej, det er helt sikkert, at du kunne lugte, hvis det er for. Sæt dig, blev der sagt. Men jeg... Sæt dig. Jamen, jeg sidder jo ned! Så rejs dig op. Hvad skal du sige? Der er ingen, der ligger her. Nu går vi to hjem. Vi har en del at diskutere. Afsted. Hvad skete der lige der? Ja, jeg tror, det var noget, der skulle have sket for manden år siden. Ja, undskyld, vi kommer lidt til at blive her lige når vi skal have rundt. Vi mødte lige Sten og Jorden nede i går. Ja, Sten havde skridt afsted over gårdspladsen. Ja, som en mellemting mellem en han og Napoleon. Napoleon? Ja, I kender da godt ham den lille fra Frankrig. Ja, han er til frøs på færene. Jeg kender ikke, men... Ja, men I må da kende Napoleon Bonaparte. Tænk nu, Johan. Der bor rigtig mange mennesker i Frankrig. Jeg kender... Som ser her op, som så at have bor der. Har faktisk været død i 200 år. Ja, rigtig mange franskmænd, der døde for 200 år siden. Som jeg heller ikke kender. Jamen, Anders, kender du ham heller? Napoleon? Ja. Var det ham der sagde det der med, hvad udad tabes skal indad vindes? Nej, det er jo ikke godt, det var. Så siger jeg altså. Det er I da slet nogle kendte mennesker. Elisabeth Dahl kan. Jo, det er hun da, men kender I Lisbeth Dahl? Nej, altså, ikke sådan personligt. Kun for tæt. Nå, jeg ved hvad. Altså, skidt kytter med det. Altså, det jeg vil sige, det var, at Sten kom halsende ned i gården, og Lotte lige bagefter, så sagde sådan, ja, hun mente faktisk en kæmpe stor undskyldning. Jamen, jeg har aldrig set noget lignende. Har du det, Knud? Nej. At du ser sgu noget. Men altså, det tror jeg altså, fordi at valget det overskuer. Det er langt til, at Sten han har nogle siger,
som vi hverken har set før eller over valgkampen. Men sådan er det vel altid med de der politikere. De har det med at glemme, at de er valgt, og et udvalg fra det højeste. Og lad nu det være, hvis I har tid. Så kom I nu bare ind og sæt jer, og så får vi lige en lille en. Og Lotte, hun tager jo heller ikke skade af en lille lærerstreg. Hvad så? Ja, hvad så? Jamen, fortæl. Altså, ja, Knud, så mit hår, Knud. Ja, Knud er nu egentlig mødsød, når man sådan lige lærer ham at kende. Og du har lært ham lidt at Men kende. så jeg tager ham til kaffe. Nu? Altså, ja, det vil jeg lige love dig, jeg har. Altså, have en møde lærerne og rigtig god til at, lige til at gøre det. Ja, nå har jeg jo kører i mange år. Så jeg ved nok, hvad der skal til. Jeg skal bare lige have finpudset min teknik. Det har Jorden lov at hjælpe mig med. Jamen, det lyder altså dejligt for dig. Ja, men hun er jo allerede flyttet ind. Hvor må du snakke med mig nu? Ja, det gjorde jo faktisk i går. Ja, skulle I to så ikke have holdt pause? Ja, det har vi gjort indtil for 20 minutter siden. Har I? Ja. Johan, kommer du lige? Jamen, ved du hvad? Jeg skal nemlig lige fortælle dig noget, jeg kom. Det var nemlig sådan, at vi fik faktisk så frygtelig travlt. Ja, da vi lå hjem og hygge os. Og så blev jeg faktisk nødt til at sige til Knud, det var Knud. Nu må du altså holde fanerne for dig selv. Og nu skal vi op og afsted, hvis vi skal have lige nu have et stykke brød, inden vi skulle over til jer. Men jeg har så noget, jeg skal fortælle dig. Jeg skal bare lige have skyldt gerne for det her. Ja, jeg kommer nu. Ja. Så det var derfor, at I var forsinket. Så var det jo sådan, at vi havde lige det, vi skulle have hængt. Ja, det er vel ikke lige fra en ærdomskost. Nej, er du tøj? Det har jeg siden hvornår dog? Ja, i forgårs. I forgårs? Har du bedst på mig? Nej. Jamen, men hvem, hvis jeg må være så fri at spørge? Jo, det må du simpelthen godt, altså. Du bliver nok hængt af den lækre øl i outlet. Altså, jamen helt der, hvor Yrup det er næsten sådan, jeg ved, falde over. Jeg skal ikke svare. Jo, det er Lone og Forhåb. Ja, lige der var rigtig Lone. Det var det ikke. Nej, det kunne bare så godt. Men altså, hvem var du så? Men, altså hun her sensuelle. Jeg var bare en navn, det var nok til at give mig kursiv helt herom på røvbraget. Ja, jeg ved dårligt nok, hvordan det gik til. Lige pludselig så satte jeg i sofaen mellem hende og hendes 18-årige datter. Og så så vi et fræk film i tøskassen. Det er ikke. Jo. Og ved du hvad så? Så lige pludselig. Så midt i det hele. Så lagde hun sin ene høj på mit lår, og så sagde hun, jeg må have dig her og nu. Jo, og vil du tænke dig lige næsten bag dig sagen bagud, så sagde datteren lige nøjagtigt, det sagde med en høj på det ene lår. Det siger du. Jo, men jeg siger det lige præcis som det var. Hvad sker der så? Ja, så vågnede jeg desværre. Ja, men det er ikke noget i forhold til Johan. Jeg må hellere... Nej, hvad har hun sagt? Nej, jeg må hellere lade være. Hvad er det for jord? Hvad er bare omkring? Altså, okay. Hvis nu, at du stikker mig en 20, så vil jeg godt fortælle dig, hvad hun sagde til mig i morges til den unge.
20 kroner. Ja. Ja, så har det altså også bare været godt. Hvad fanden har de ikke fået lavet nye mønter endnu? Nej, det er stadig lige den gamle. Ja, det er en gammel. Ja. Jamen, Og hvad sagde hun? ja, altså, hun sagde, godmorgen, Knud. Hun er fandme nu med dejlig.